Jamen, jeg sidder her med Benny Behrens til venstre, som er ejer af Juma Industri. Ja. Og til højre har jeg Hans Henrik Ørum, som i dag arbejder på Juma. Og jeg vil starte med at spørge dig, Benny, hvad er det for en forretning, du har her? Det er overfladebehandling, sandblæsning, metallisering og behandling. Og 80% af det, vi gør i dag, det er vindmøller. Og ellers så er det bygningsstål og alt andet. Mange andre forskellige opgaver. Hvor mange er I ansat på virksomheden i dag? Jeg tror, vi er 47 nu. Det kan godt svinge 2-3 stykker snart, ligesom. Ja. Ja. Måske efter sommerferien på stykker mere, hvis det går, som vi forventer i hvert fald. Yes. Så. Og hvordan, når du skal have nye medarbejdere, hvordan foregår det? Typisk foregår det på den måde, at en af medarbejderne, eller nogle af medarbejderne, kender en og kommer og spørger, ikke? Og du snakker om, at vi mangler en, ikke? Og skulle prøve lige at tage ham med. Og så på den måde ansætter vi faktisk folk. Og så det er mund til mund? Eller? Ja, det er stort set. Ja. Og selvfølgelig har vi haft en hel del praktikanter gennem årene, og også ansat mange af dem. Ja. Nogle af dem, der er kommet i lære og blevet udlært. Yes. Og har været her måske 7-8 år efter, eller i hvert fald 7-8 år siden, at de blev udlært. Ja. Og det er lige præcis derfor, vi sidder her, fordi Hans Henrik, du er en af dem, der har været i praktik til at starte med. Ja. Kan du lige fortælle, hvad er du uddannet som sådan i din baggrund? Uddannet cykel- og knallertmekaniker. Yes. Og det er lidt noget andet, det er noget andet at komme over til Juma, men okay, det er der både med gevind og alverdens ting at gøre, men ja. Det er noget andet, det er jo betydeligt større. Ja. Til at starte med, hvor længe har du gået ledig, inden du startede her? 9 måneder. 9 måneder. Hvordan har det været, de 9 måneder? Træls. Ja. Sørgeligt. Ikke noget at stå op til. Men det har jeg heldigvis nu. Så dengang du gik ledig i de 9 måneder, der skrev du en del ansøgninger, ikke? Både ansøgninger og ud til personlige samtaler og telefonisk. Og... Har du nogen idé om, hvor mange ansøgninger du har skrevet i den periode? Nej, det har jeg ikke, men jeg har skrevet omkring 3-4 stykker om ugen, plus jeg har været ude og kontakt. Jeg vil helst ud og snakke med folk i stedet for at skrive. De svarer jo aldrig tilbage. Så det gav ikke arbejde i de 9 måneder? Nej, det gjorde jeg ikke. Hvad gjorde du så? Så blev jeg så sendt til jobcentret i Kolding, og derfra blev jeg uddelegeret til Job.dk, hvor Job.dk sørger for at komme i kontakt med Juma. Aha. Så efter de har skabt kontakt til Juma, så tog du herud, eller hvordan foregår det? Så tog jeg ud og snakkede med Benny. Benny ville også se sine folk igen, og jeg ville også gerne se, hvad det var for noget. Og Jumas biler havde jeg set, men hvad pokker det var for noget, hvor det lå henne, det vidste jeg ikke. Nej. Men nu ved jeg det, og jeg synes, det er en dejlig arbejdsplads, gode arbejdskollegaer at få det. Ja. Så I blev enige om at lave 4 års praktik? Ja. Var der nogen aftale om, at du skulle ansættes efterfølgende, eller var det sådan, kun de 4 uger i første omgang? Det var kun de 4 uger i første omgang, hvor Benny han kontaktede mig og spurgte, om jeg var interesseret i at komme i arbejde med løntilskud. Mm-hmm. Og det var jeg selvfølgelig, så havde jeg jo stadigvæk noget at stå op til. Ja. Og når jeg kunne lide at tage på arbejde og være på arbejdspladsen, så var det lige noget for mig. Yes. Så det lød som, at de første 4 uger, de gik godt? De gik godt, ja. Hvad brugte du dem til, de 4 uger? Til at lære kollegaerne at kende og lære det, som Benny han arbejder med, altså med vindmøllernes proces. Og jeg blev sat ind i det meste af det herovre, af de store til vindmøller. Ja. Og hvor gammel er du er? Jeg er 59. 59. Hvordan har det været for en mand på 59 år at skifte fag og skulle starte op i noget, der var til? Det har jo ikke været sjovt, jo. Det har ikke været sjovt? Nej, det har det ikke. Nej. Men du har gjort det alligevel? Ja, men man skal jo leve jo. Man skal eksistere. Ja. Det kan man jo ikke for den fagforeningsløn, man får jo. Så du har slugt en kamel eller 2 og sat dig ind i noget nyt? Ja. Ja. Det har jeg. Ja. Jeg er nær 59 år. Så det kan man godt? Det kan man, helt sikkert. Ja. Hvis man har viljen til, og man har arbejdsglæde stadigvæk, så kan man sagtens. Ja. Man skal ikke være bange for at tage ud i noget nyt, fordi der er så mange gode kollegaer, der nok skal hjælpe en frem. Ja. Vil du råde andre, som er ledige til at gå praktikvejen? Helt sikkert. De skal ikke være bange.
Hvad kræver det, hvis de andre vil, altså hvis der er nogen, der sidder og tænker, det kunne jeg også godt have interesse i. Hvad kræver det? Det kræver, at de skal ud og enten få jobs.dk til at sætte dem ud, eller selv gå og finde og spørge praktik, om de har en praktikplads. Og så bare gå i gang. De skal ikke være bange. Okay. Og Benny, du har oplevet den unge mand i 4 uger. Ja. Hvad har du brugt de 4 uger til? Jamen til at kigge ham an. Ikke? Og selvfølgelig ansætter vi ikke nogen her, som ikke har interessen. Det første og fremmest til at kigge på, det er han interesseret, ikke? Og gør han nu, som vi synes, han skal gøre. Og vi ofte rokerer de en del rundt i starten, ikke? For ligesom at prøve at røre ved alting. Ikke? Mm-hmm. Så går man jo, jeg går ikke hele tiden, så spørger jeg jo hans arbejdskammerater, ikke? Og hans marker, ikke? Hvad går den? Han siger, jamen det går fint, ikke? Jamen så er det nok noget, vi skal bygge på, ikke? Og så kører vi ud derfra. Ja. Nu siger du, er han interesseret? Det lyder som noget andet. Jamen altså, interessen skal være der. Altså hvis man bare tror, man er sendt ud for at få tiden til at gå, så er vi på. Mm-hmm. Det kan vi ikke. Altså interessen, den skal bare være der, ikke? Og de skal gå op i deres arbejde. Så det er vigtigt, at den ledige gør sig klart, hvad det er for en virksomhed, han vil være i. Ikke? Helt klart, ja. Og han er overhovedet interesseret i at få job, ikke? Altså, hvis det bare er en, der er sendt ud for, at han synes, at tiden skal gå, så har det ingen interesse. Det skal være nogen, der vil noget. Mm-hmm. Så hvordan ser du på en ledig, som kommer og banker på din dør og siger, at jeg interesserer mig for en virksomhed, jeg har lyst til at være med herude i 4 uger? Jo, så er han altid velkommen, ikke? Altså 4 uger, det kan vi sagtens klare, ikke? Jeg kan selvfølgelig ikke tage oceaner, ikke? Men altså, er der en, der har lyst, ikke? Og har energien, ikke? Så har vi også tiden og pladsen. Yes. Det har vi. Og det sker jo rigtig mange gange, at han bliver ansat. Hvis han viser noget, ikke? Så er det fint nok. Det er jo sket i Hans Henriks tilfælde. Ja. Han er startet i privat løntilskud. Ja. Og det kører et halvt år. Ja, det kan jeg sgu ikke huske, det er et halvt år. Ja. Okay. Ja. Og hvordan, hvis det går godt? Jamen, da bare gør noget lave, så bliver han. Vi er glade for ham. Ja. Og det håber vi, og det tror vi også på. Ja. Det er helt sikkert. Yes. For der er altid plads til en god medarbejder. Jeg har en for 4 år siden, der kom. Jeg var 63 år, søgte arbejde. Og ja, jeg er for gammel, så ikke. Men jeg synes nu alligevel, at jeg vil prøve. Og vi ansatte ham. Og var ubetalt næsten en af de dygtigste, vi havde. Vi var så glade for ham som alt muligt mand. Så nu spørger jeg direkte, hvorfor ansatte du en på 63, hvis du har fået en på 43? Jamen, altså, det vil jeg også sige 43, ikke? At det kunne være lige så godt, ikke? Men altså, han er en erfaring, ikke? Og han har været det samme sted i 19 år, ikke? Og det siger noget, ikke? Altså, kan man have en arbejdsplads i 19 år, så kan man også bestride det her, det er jeg sikker på.